Måske har du også hørt om begrebet selvsabotage, og at selvsabotage står i vejen for, at du kan nå dine mål og udleve dine drømme. Jeg hører i hvert fald ofte begrebet blive talt om, og jeg oplever også flere klienter, som kommer til mig, fordi de gerne vil have hjælp til at stoppe selvsabotage. Jeg har et lidt andet syn på, hvad det i virkeligheden er, der foregår. Jeg bruger faktisk ikke begrebet selvsabotage i mit arbejde, fordi jeg tror faktisk ikke på, at det findes, og jeg tror på, at der er nogle helt andre mekanismer på spil, som jeg vil dele med dig her i den her video. Og jeg vil også komme lidt ind på, hvad det så er, jeg har fokus på i stedet for. Jeg havde en klient netop også, som kom til mig i dag, som har nogle ønsker og drømme, hun ønsker at udleve i sit liv i forhold til sin levevej og de ting, som hun skaber og gerne vil se, om hun kan finde ud af at komme til at leve af fremadrettet. Og hun havde talt med en coach, som havde sagt til hende, at hendes største problem var selvsabotage, og det skulle hun stoppe med. Vi talte lidt om, hvad det i virkeligheden er, hun tænker er hendes form for selvsabotage, og hvad det i virkeligheden er, hun selv oplever, at det er, hun gør, når hun selvsabotager sig selv. Og jeg spurgte hende så, om hvis hun havde kunnet gøre det anderledes i de situationer, hvor hun tænker, hun selvsabotager, om hun så ville have gjort det. Og så hun og tænkte lidt og sagde, ja, jamen selvfølgelig, det vil jeg da. Og det er rigtig meget det, der i virkeligheden også er min pointe i det ikke at tale om selvsabotage og bruge det som begreb, men mere i virkeligheden tale om, hvad det er for nogle ressourcer, vi har til rådighed i en given situation, og hvorfor det i virkeligheden er, vi gør det, vi gør. Ikke ud fra en selvfordømmelse, men ud fra en kærlig omsorg for os selv, og de ting, som vi i virkeligheden ønsker at længes efter at få mere af eller skabe i vores liv. I min verden er begrebet selvsabotage og det at skulle stoppe med selvsabotage faktisk en form for selvfordømmelse, som er kamufleret som selvudvikling, men som i virkeligheden fastholder os i vores indre kritikers negative dialog og i vores eget negative syn på os selv og vores egen måde at holde os selv nede på. Og jeg oplever faktisk, at hvis man fuldstændig giver slip på begrebet selvsabotage og i højere grad har fokus på, hvordan man fremelsker og kultiverer den indre mentor, som i virkeligheden også er vores hjerteaspekt, og den del af os, som i virkeligheden bare hele tiden allerede er der, og allerede står til rådighed for at hjælpe os på den bedst mulige måde. Hvordan vi i virkeligheden fremelsker det, og kommer ind til kernen af det. Fordi i min verden, der er der ikke nogen af de vaner og mønstre, vi har, ligegyldigt om de er i går sådan positiv eller negativ, som ikke har en positiv hensigt i sin kerne. Alt det vi gør, det gør vi faktisk, fordi vi på det tidspunkt, som vi udvikler den her vane eller det her mønster, faktisk har et dybt ønske om at overleve og bevæge os fremad i livet, og måske i virkeligheden komme hen imod det, vi ønsker eller længes efter, og væk fra det, som vi ikke bryder os om. Så derfor er der en positiv hensigt eller en positiv indre kerne i alle de mønstre, vi har. Og i min verden og i mit arbejde, så har jeg mere fokus på at finde ind til visdommen i vores reaktioner, frem for at skulle komme af med noget eller fjerne noget. Og ja, der er faktisk også visdom i dine overspringshandlinger. Der er visdom i din går så en negativ måde at være med dig selv på. Der er faktisk visdom i din selvtvivl. Der er visdom i alle de ting, som du gør
og alle de måder, du forsøger at bevæge dig fremad i dit liv. Så det, jeg vil invitere dig til i den her video, det er, hvis du er fanget ind af begrebet selvsabotage, og måske i virkeligheden faktisk sidder fast i det begreb, og måske i virkeligheden mere fordømmer dig selv, frem for at hjælpe dig selv, ved hele tiden at slå dig selv oven i hovedet om den måde, du hele tiden saboterer dig selv på, vil jeg invitere dig til at give slip på alt, hvad der har med skyld og skam at gøre, som jo i virkeligheden er det selvsabotage for os, kultivere i os, og i stedet for have fokus på selvomsorg og selvmedfølelse i forhold til, hvad det i virkeligheden er, du længes efter, og også hvad det i virkeligheden er, der er visdom eller den positive hensigt i den adfærd, du har lige her og nu. Fordi lige så snart du kan finde ind til kernen i det, den positive hensigt eller visdommen i det, den adfærd, du har lige nu og her, så vil du meget lettere med selvomsorg og selvmedfølelse kunne finde ind til, hvad vil så i virkeligheden være en bedre adfærd end den, jeg har nu. Hvilken indre kvalitet har du brug for at kultivere? Hvilken hjertekvalitet har du brug for at kultivere for at være i en sund relation til situationen? Fordi lige så snart du finder ind til den positive hensigt, lige så snart du finder ind til, hvad det i virkeligheden er for en hjertekvalitet, som vil hjælpe dig allermest i den her situation, så kan du læne dig ind i det. Du kan hvile dig ind i den kvalitet og kultivere den og mærke den og forstærke den, og så lad den hjælpe dig med at forandre din adfærd et skridt ad gangen. Fordi det, du har brug for i virkeligheden i alt, der har med uhensigtsmæssige mønstre og adfærd at gøre, det er faktisk at træne en ny måde at være på. Træne en ny måde at handle på. Træne en ny adfærd, som er mere hensigtsmæssig og mere sund for dig. Og den bedste måde at begynde at træne det på, det er faktisk at kultivere en indre kvalitet, som skaber et omsorgsfuldt og kærligt indre miljø, som gør det meget nemmere for dig at lytte til din indre mentor, frem for at lytte til den indre kritiker, som bare fastholder dig i dine usunde og negative selvmønstre. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Og skriv en kommentar og fortæl mig om, hvordan du oplever begrebet selvsabotage, og hvordan du måske i virkeligheden kan se det anderledes, og hvilken form for adfærd du har brug for at forandre, for at bevæge dig hen imod det, som du længes efter, eller drømmer om at skabe i dit liv. Tak fordi du så med, og vi ses igen en anden gang. Hej.